skal du jo pisse passe på, hvis hun ikke vil ud uden den lille, jo. Ja, ja. Hej, Rosanna. Jeg synes, at jeg har følt med sig med ud. Ja, men du skal ikke give slip på den store, når jeg står her. Det går heller ikke. Kom så, så skal vi sikre os, at vi har den lille med. Kom så, har vi den lille med? Nej, det tør hun ikke. Kom. Ja, hvordan vil du så se det valgerne ud? Ja, nu kan jeg bare tage en gang ned i den anden. Kom så. Ja, kom så. Ja, kom så. Ja, kom så. Hvorfor kalder Rosanna ikke på hende? Det vil hun gøre, hun også får forvægene. Kom, så går vi ind og hende. Der er hun skulle boet for længe nu. Nej. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Står vi her, kom. Ja, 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 Per. Kom. Ja, kom så. Kom så. Ja, kom så. Ud i den store verden, kom. Ja, det var godt. Kom så. Men Per, du skal have en anden stemme på. Du har for hård en stemme, når du roser. Det, hundene bliver også bange for dig med den stemme der. Kom så. Kom så. Ja, kom så. Mor venter her. Hun skal nok følge med. Nej, nu er det for svært. Det er ikke sikkert, hun kan finde ud igen. Det var godt. Kom så. Det er noget værre, jeg ved ikke noget. Kom så. Ja, kom så. Kom så. Kom ja. Men du kunne gå langsommere op her. Rosanna, er sgu da en knold, ikke at kalde? Per, Per. Det er jo Rosanna, der skal kalde for fanden da. Gå nu hen til din mor, din knold. Uha! Det er Per. Ha? Det tør jeg ikke. Per, hun render jo hen til de andre. Kom nu herhen med hendes mor. Kan hun ikke se endnu? Per. Det kan jeg ikke, det her. Bare bliv rolig, skat. Det er ikke dig noget. Sådan, der var mor, så går vi lige til stille. Kom. Kom. Ja, kom så. Ja. Det var et tøj. Der fandt vi mor. Kom så. Så går vi lige til stille. Ja. Per, pas nu på der. Jamen, det går ikke noget.
de to, de skal altså ind, inden vi tager til Vejle. Ja, ja. Var det Amia eller Nania? Nania. Yeah.